da Ragnar Lodbro, han var kommet godt op af dage, besluttede han sig for, at nu ville han dø en ærefuld død. Historierne er mange, men den historie, der er allerbedst og mest fantastisk, er, at han en morgen går ned til hans bådsmand og siger til ham, at nu indtager vi London. Næste morgen, uden at der er nogen, der hører om det, står der 80 mand af Ragnars tætteste folk nede ved båden. Alle er klar ved årene. Alle er fuldt udrustede. Alle er godt op i alderen. De rejser afsted, og med seje overtag og med vinden i ryggen, sejler de mod London. Cirka 80 mand høj går ind ad Themsen, op ad den, og går direkte løs på Londons mure. 80 mand høj mod tusindvis af folk. De griner nærmest derop, men de bliver ikke ved med at grine. Deres sværhuggene de falder, og hovederne de ryger af. Men langt om længe overmandes Ragnar og Ragnars folk. Ragnar bliver smidt i hullet, men da han ikke vil afsløre, hvem han er, for at kunne blive brugt som genstand for at blive opkrævet af mandeboet af, og i det hele taget få løse penge, så bliver han smidt i Ormegården. I Ormegården, der ligger han det gør fandme pisse ondt, det her. Og grisene ville grønte, om de vidste, hvad galten led. Der vidste kong Ella, at det var ude med ham. Han vidste, at det var Lodbro, og Lodbrosønnerne ville komme efter ham. Det var Ivar Benløs, det var Bjørn Hasting, det var da Sigurd Orm i øje. Det var alle de navnkundige Lodbrosønner, der var kendt som både konge af Irland, og som indtager af Paris, og et indtager af Rom og alt muligt andet godt. Han havde skidt i nallerne. Han havde skidt i nallerne, så lugten ikke ville gå af. Noget måtte han gøre. Han fyldte et båd med guld og sølv og dejlige, lækre, irske, rødhårede tralle og førte den til Norge, til Aslav, som så er som en mandebod for Ragnar, der jo var død i Ormegården. Lige meget gik det. Lodbrosønnerne sad deroppe og skummede. De havde jo godt nok fået mandebod, men mandebod for Ragnar Lodbro. Det lød sig jo ikke rigtigt, sådan rigtigt gøre. Så de besluttede sig for at rejse afsted. Og cirka et års tid efter havde de diskuteret færdigt, og de drog afsted mod London med masser af mænd og masser af skæbne. Inde i London fanger de Ella, hiver ham ned til katedralen, hænger ham op og lover ham en ærefuld død. Og deroppe, der hænger de ham op i armene og i benene, og så åbner de hans ryggrad om bagved, og knogle for knogle, ribben for ribben, åbner de hans brystkasse op. Og der laver de den smukkeste, mest makabre blodørn. Og deraf kommer udtrykket.